Mit navn er Claus Krohmann. Jeg er partner og medejer af Rivald Norden. Vi driver en virksomhed, hvor vi lejer lifte ud i hele Norden og er en af de største spillere. Bæredygtighed er en utrolig vigtig parameter for os. Vi vil nu gå i gang med at skifte vores arbejdstøj til Fristads Green. Det er jo vigtigt for os, at ikke bare blive grøn, men at det også er noget, at vores folk kan bruge i hverdagen og er tilfredse med at arbejde i. Så vi ser rigtig meget frem til samarbejdet her.